Er man klog, når man har læst 10.000 bøger? Og bliver man lykkelig, når man er klog? Hvorfor er ordet ordbog i en ordbog? Skal jeg stemme til højre eller til venstre? Og hvorfor spiser man egentlig ikke ræv? Hvordan kan det være, at man altid vender USB-stikket forkert? Kan positiv energi blive til god kemi? Og hvad er meningen med livet? Kan man hoppe på tungen, og løfter vi opgaven bedre i fællesskab? Og hvordan kan Bens oplader altid blive væk? Hvorfor har mennesker øjenbryn? Og hvorfor laver hovedtelefonerne altid knude? Hvad er forskellen på en fis og en brud? Og hvorfor har piger egentlig langt hår? Kan man virkelig ikke blæse og have mild i munden? Hvor mange balloner er for mange balloner til ballondans? Er det sjovere at danse sammen? Kan man få for mange venner? Hvor mange mennesker kan der være i en bil? Hvor langt er der fra ung til voksen? Vandel 10. Anderledes 10. klasse.